på vej ind i Kisumu, Kenyas tredje største by. Nu kommer der lidt længere hen, der kommer også nogle af de der bumpler der, hvor sådan en slags rundkørsel og sådan noget. Jeg tror, det er bedst, hvis du holder dig i højre side. Altså i din højre side af vejen. Så tror jeg, vi kører efter højre undvigepligt. Jeg tror bare, man kører og redder sig selv, gør man. Kom derind. Jeg har næsten ikke noget valg, vel? Nu kommer der så en mere, der også gerne vil ind. Ja, han sad og pegede. Det var ham, der skulle ind. Nå, nu skulle der altså ikke lade flere ind. Kør for fanden. Og her er benzinpriserne. Nu kommer vi til en rundkørsel, den skal du bare lige over. Nu var jeg følger efter en af de der. Jeg er i tvivl om, hvor jeg skal køre hen. Ja, det kan jeg godt forstå. Kurshus, eller hvad skal jeg der? Sælge bøger? Nu bliver de net endnu. Her skal du også bare lige over. Shit, de er friske. Jeg bliver altså nødt til at stoppe med at filme, eller jeg kan ikke